vi er enige om, at havens træer og buske skal beskæres i den kolde tid, altså i januar, februar og marts måned, og der behøver ikke at ligge sne, ligesom der gør på nuværende tidspunkt, men det skal være i den kolde tid. Jeg vil nu starte med at beskære en af buskene i den grove gruppe. Vi inddeler buskene i 3 grupper, og det her det er altså i gruppe 1, som er de grovere buske, og det er en kejserbusk, som jeg beskærer nu. Og der går jeg ind og fjerner en 1/5 af de ældste grene, så langt nede som muligt. På den her måde skal de her buske beskæres, og det vil sige, at når man har en busk af den her størrelse, så er det cirka en 3-4-5 grene, at man skal fjerne. De andre buske, som jeg har stående her, skal beskæres på samme måde. Det er en rødgrenet kornel. Det her er en med brodeblade, så den er ikke helt lige så rødgrenet, som nogle af dem er. Men det er meget vigtigt, at den ikke har alt for mange gamle grene. Man skal kunne se den rigtig røde grenfarve, den har hele vinteren igennem. En anden en, jeg har her, det er uægte jasmin. Skal også beskæres på samme måde som kejserbusken. Stjernetoppen og forskellige andre buske skal beskæres på den måde. Syrener hører egentlig også til samme gruppe, men de sætter ikke så mange grene, så derfor vil jeg anbefale, at man beskærer syrenerne efter afblomstring, og altså ikke i den kolde tid, men efter afblomstring. Nu er vi så kommet til gruppe 2 inden for buskene, og det er de lave, kompakte former, som vi ser her. Her står jeg sammen med en Spirea Firelight, som skal have en rigtig hård beskæring. Den bliver simpelthen klippet ned med hæksaks nu her om et kort øjeblik. Jeg vil lige nævne de 2 andre typer, der står her, som jeg står med her. Det er en Potentilla, en der hedder Lovely Pink. Den skal også have en meget hård beskæring hver anden eller tredje år. Så starter den faktisk forfra og kommer med en masse nye blomster og bliver ved med at være en dejlig kompakt plante. Så har vi den, der hedder Spirea betulifolia eller Densiflora eller Fritiana. Det er alle sammen nogle sorter, som skaber en masse blomster og flotte blade, men lige netop den her type af Spirea er altså ikke så god at klippe tilbage, fordi så klipper man blomsteranlæggene af. Og det er det, der gør det så vanskeligt ved beskæring, at man skal vide, hvad det er for planter, man har med at gøre. En sommerfuglbusk, som vi har her, klippes også hårdt tilbage. Simpelthen samle grenene og så klippe. Og så er sådan en sommerfuglbusk klippet til. Og den skal ned til 50-100 cm hver eneste år. Ellers bliver den alt for skør i det og breder sig alt for meget. Her har vi en havehibiskus. I det her tilfælde er det den med de blå blomster. Men den skal også bare klippes lidt tilbage. Mest en form for udtynding, mere på den her måde, hvor man klipper nogle enkelte af grenene væk, og så kommer der en ny tilvækst, og den blomster på 1-årige skud, og derfor får den her mange flere blomster, end hvis man ikke havde beskåret den. Og man bevarer også den dejlige, kompakte form på hibiskusen. Ja, og så går vi så i gang med en Spirea, den her Spirea Firelight, som rigtig kan se, hvordan den skal beskæres for at danne en rigtig flot plante med masser af blomster til sommer. Simpelthen nærmest klippes i en halvkugleform, som I ser her. Så er der ikke meget tilbage af den her busk, når først man har været igennem den med hæksaksen. Men som sådan ser den jo pæn ud, og det giver en rigtig dejlig fornemmelse, når man har klippet terrassebedets Spirea eller Potentilla ned på den måde her. Det her er så en af mine yndlingsbuske, og en yndlingsbusk er den, fordi den kan holdes lav, og den blomstrer simpelthen hele sommeren. Men for at den skal kunne være så blomsterrig som muligt, så kræver det altså, at man beskærer den, som I nu ser, at jeg gør her. Vi klipper rigtig mange af de her meget lodrette grene af. Og ved at de bliver klippet tilbage, så har planten jo stadigvæk det fulde rodnet. Og det vil sige, at når vi når til foråret, så vil den skyde godt deroppe af, og vi vil få masser af nye skud, og dermed en forrygende blomstring i løbet af sommeren, som går fra maj måned til hen i oktober-november måned faktisk. Meget, meget blomsterrig busk. Og for at den også skal kunne være på sin beplantningsplads, så er det altså vigtigt, at vi også modererer den på siden, men hele tiden sådan, at det stadigvæk ligner en busk, når vi er færdige, og det vil vi se om et øjeblik.
Det er så den færdigklippede busk af japansk dværgstebold. Det hedder også Viburnum watanabe. Og I kan se, det ligner stadigvæk en busk, når man efterlader den. Det er faktisk kun på den bunke, der ligger hernede. Man kan se, at jeg har været i gang med saks i det her tilfælde. Endnu en yndlingsbusk, Syrenhortensia, af den sort, der hedder Mathilde, kan få enormt store blomster, hvis den har det godt. Og det vil sige ekstra fugtighed i løbet af sommeren. Og så er ellers en beskæring, der foregår næsten på samme måde som med sommerfuglbusken. Vi fjerner nogle af grenene her og klipper de andre kraftigt tilbage. I kan se, det er jo virkelig meget, jeg klipper af de her grene, for igen at få en masse saft op til de skud, der kommer i løbet af foråret. Og så tynder jeg også lidt ud i grenene, fordi meget ofte er der 3 grene på sådan en gren, der kommer ud her, en gammel gren, der kommer ud her. Og der skal altså kun være 2 eller måske kun 1, så derfor klipper jeg altid 1 eller 2 af dem af. Nu er den her lige ved at være færdig, de sidste store grene, og så fjerner jeg også altid de små pjevser her, som ikke rigtig er noget værd. Og det man altså skal være meget opmærksom på med de her syrenhortensier, det er jo selvfølgelig også, at man vælger de rigtige sorter. Det er ikke lige meget, hvad for en syrenhortensia man har i haven. Det her er så en busk, eller et meget lille træ, der hedder papegøjetræ. Og der skal vi simpelthen bare lave en beskæring, der understøtter plantens naturlige form. Og det er nøjagtig samme beskæring, vi skal lave på japanske ahorn, korea, kornel og lignende små træer. Også hvis man har en paradisæbelbusk for eksempel, kunne det også være muligt, at det skulle beskæres på den måde. Så jeg går lige ind og fjerner nogle af de allernederste grene her. Og som altid ved beskæring, skal vi så lige kigge op i træet og se, om der er nogle grene, der står og gnider imod hinanden og slider på hinanden. Og vi kan tydeligt se, at den gren her, den kommer i løbet af sommer til at berøre den her, og de vil stå og slide på hinanden og dermed give indfaldsporte for sygdomme og skadedyr. Så derfor må den også af. Og altid helt rene snit, helt inde ved basis. Her har vi så en rigtig flot busk af uægte jasmin. En af de grove buske, som man kan forynge ved en nedskæring. Og i det her tilfælde blev den skåret ned til 30-40 cm højde, hvorfra den så er begyndt at skyde igen. Og her kan man tydeligt se snittene fra den gang, som blev skåret ned, hvor den blev skåret ned med en motorsav, hårdt og brutalt, ned til 30-40 cm. Den første sommer efter beskæringen, så skød den op i 1,5 meters højde. Bare nogle meget lodrette skud. Næste år så voksede den yderligere 1 meter og fik nogle sideskud, og så næste år igen, så var den en stor busk med masser af blomster, og i dag kan I se, at vi har en 4 meter høj busk stående på det her sted. Det er så sådan en busk, som vi fortsat skal varetage ved hjælp af en udtynding af de gamle grene.